Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Og i dag, der skal vi prøve at lave nogle nøgleringe. Vi skal skrumpe nogle vingummiposer. Og til det, der skal man bruge en hulmaskine og nogle små nøgleringe. Ja, og vingummiposer. Vi starter med at åbne dem forsigtigt og putte dem ned i en skål. Nu skal de på bagepladen, og så skal de bages ved 180 grader. Og det vil cirka tage 4 minutter. Og pas på. Så sætter vi dem i ovnen. Nu er de færdige. Jeg ved ikke, hvordan man slukker den. Ser det ud til at gå meget godt. Så skal vi have lavet huller i dem og få en ring i. En nøglering. Ja. Den blev fin nok. Så fik vi sat ringen på. Og det ser sejt ud. Også lidt mærkeligt ud. Og så er vi faktisk færdige med den her video. Så hej. Det er skønt med slik. Nu vil vi prøve med den store. Lad os prøve. Hold da kæft. Den er skrumpet. Lad os lige se den.